1000 dødsfælder. Herre Gud, har de ofte dårlige nerver her? Spurgte psykiatrisk Sabine. Utvivlsomt i forventningen om en tjek i mit baghoved. Lider de af paranoia her? Venter de inderst inde der ved en bombeeksplosion, hver gang de smider deres cigaretstump i den nærmeste regnstenskloak her? Jeg gik langsomt op ad trappen til min 4. sal. Mit hus lignede mere end nogensinde før dette var indgangsslået. Der var godt nok ikke rum, men alt for højt og få. Jeg gik tålmodigt samtlige etager igennem, og undervejs slog det mig på meget huset mindede om Saxogade 28 bil. Også vi havde i stuen et værtshus. På første sal boede vicevært, ejerens søn og stråmand samt indehaver af værtshuset. På anden sal et halvofficielt intimmassagebordel, hvor man ofte på afsatsen kunne træffe krusende, svedige, midaldrende forretningsmænd fra provinsen med blusende kinder og angst i blodskudte øjne. På tredje salen levede succesrige forretningsmand på ustandelsen, når man mødte ham. Oprømt fortalte om, hvordan han til synligheden altid var lige ved at få fingre i noget, virkelig noget, det svagt duften af whisky. På 4. sal boede jeg. Næppe et kussehår værre eller bedre end nogen af de andre. Da jeg var kommet helt op, havde taget frakker og hat af og sat mig i skrivebordstolen med en whisky, ringede en af sekretærerne straks og sagde, at det var bladets festdag, og også ønskede at se. Jeg burde have vidst det. Ikke alene kommer en ulykke sjældent alene. Som regel ankommer de ligesom tunfisk i dåser og en gruppe på lastvognslædet. Kun det sidste døgns tid havde fået mig til at glemme. Selvfølgelig var det bladets årlige festdag, grundlæggelsesdagen, der pludselig nok var den samme som grundlæggerens fødselsdag. Grundlæggeren var afdøde chefredaktør M.P. Metz. Metz var død før jeg blev født. Sådan går det så tit. Sådan gik det også for Dante og Shakespeare. Men jeg har ofte betragtet hans byste i receptionen. Han så ikke usympatisk ud. Slet ikke. Måske hvis man skulle fremsætte en spagfærdig kritik, lignede han bare en fanatisk rådselsgrib lidt mere end almindeligt er, selv for grundlæggeren. Imidlertid havde han gjort noget, der holdt hans navn levende til sene tider. Udover bladet, der skyldigst fejrede hans fødselsdag. Han havde opfundet den institution, der hedder børnehjemsdagen, hvor kendte mennesker fiser fjollet rundt i byen og rasler småskillinger ind til unger, der hakker i det, og diverse spejderforeninger, der tør være deres gudbekendt. Det havde hele landet siden beundret. Det var kun et mindretal, og det mindretal arbejdede især på bladet, der vidste, at han havde været pederast, og det mindretal holdt klogeligt sin kæft. Man skal ikke ødelægge sin arbejdsplads. Okay, jeg var nødt til at tvinge på bladet. Forholdet var spændt nok på forhånd. Og jeg vidste, at redaktør Ottsen og jeg ikke havde været perlevenner, siden jeg havde fratrådt mit faste job. Jeg sukkede hørligt til min grammofon, min båndoptager, min whiskyflaske, mine 3 bedste venner, og tog en vogn ind til bladet. Jeg kører aldrig selv med. Det er mit eneste og mine tungtvejende bidrag til større færdselssikkerhed. Jeg har mindst sparet 3 menneskeliv på denne måde. Ved medarbejderfesten skete der alt, hvad der plejede. Alt, hvad jeg detalje for detalje havde set de sidste 7 år med træk på denne dag. Med en præcision, som var det en forud til regnlagt amerikansk tv-udsendelse. Redaktør Osten holdt tale og takkede banen tro os journalister, fastansatte som freelancere. Det forekom mig, han blinkede til mig. For vores gode arbejde. Som om han ikke til hverdag hakkede os i småstykker, og som om han ikke i morgen igen ville true en hver fastansat med at forflytte ham til provinsen. Landsretssagfører, hvad fanden er det nu, han hedder? Jeg har kun set ham snes gange, men han ligner til forveksling i et pantebrev. Takkede som formand for bestyrelsen på bladets vejen. Der blev serveret laks, roastbeef med kold kartoffelsalat, brieost, øl og vin af linsum af sortklædte serveringsdamer. Derefter kaffe og cognac. Længe inden kaffen summede stemmerne op under loftet, og gamle anekdoter blev genopdraget af ivrige snakkere. Interne fortroligheder og hemmeligheder blev røbet med stolt toneføring til senere stærk fortrydelse i morgen. Og klikker begyndte at udskille sig, som tips og hints og antydninger og rygter blev udvekslet, distribueret og tjekket. Stemningen steg, hvis man kalder det stemning. En sportsmedarbejder var allerede faldet om. De folk har ingen kondition. Og teatermedarbejderne havde gravet sig halvt ned i hovedredaktørens skød med hendes åbenlyse billigelse. Heller ikke det kom mig vel. I det jeg fromt lød, som om jeg skulle på toilettet, skred jeg uantastet og uden afsked ud i den kølige og rolige nat og lå ubekymret. Så ubekymret som passagererne på det synkende Titanic må have været 5 minutter før deadline, da vandet var nået den til halsen. Men okay, der lå byen, og klokken var midnat. 9. Jeg tog en taxi hjem.
København er aldrig så smuk som set ud af en taxi kl. 00.00 i selve det magiske øjeblik, hvor døgnet dør og fødes, mens morgenavisernes tryk presser drønet. Op ad Vesterbrogade kører vi, med de kinesiske restauranter, napkioskerne og bordellerne, blandet ind imellem de smukke og statlige gamle huse og de kæmpende små kirkesamfund, alt sammen mixet af den store barcenter i midnattens mildende lys, hvor alt skinner blåt og smukt og forgæves i grønt og gult. Bagved slog den store blege desperation, storbyens desperation, og sagde, sex, selvmord eller søvn. Jeg ville være fornuftig. Jeg ville vælge søvn. Men da vognen nåede til Stjernebuffeten, bad jeg den holde alligevel. Jeg tænkte det nok. Jeg fik en whisky og satte mig i hjørnet ved siden af jukeboxen, hvor ingen ville forstyrre mig, og hvorfra jeg kunne iagttage alt, hvis jeg havde lyst. Der er den uskrevne regel på Stjernebuffeten, at hvis man er ude på noget, sidder man i forreste halvdel af lokalet, før jukeboxen, og så ved pigerne og pusheren det. Hvis man ikke er ude på noget, sidder man bag boksen, og det bliver respekteret. Jeg sad og tænkte. Jeg fyrede en sjæl og tænkte lidt mere. Jeg spekulerede stadig på 3. og 4. salen i Saxogade 28B, anden baggård. Jeg tænkte på Christensen og på Rosenberg. Var det virkelig muligt, at Rosenberg kunne vide så lidt? På den anden side, man læste og hørte hver dag om naboer, der ikke kendte hinanden af udseende, og som var højst forbløffede, når de hørte om dødsfald på den anden side af væggen. Hvorfor ikke? Jeg kunne ikke holde tankerne samlet om Saxogade regning. Jeg smed en mønt i jukeboxen, og Frank Sinatra sang for mig. Sinatra sang Strangers in the Night, og jeg tænkte på, hvor sandt det var. Sikke et liv, tænkte jeg, stimuleret af endnu en whisky. Vi begynder med at gå 7 år i skole og lære ingenting. 7 år, det vil sige, hvis man er heldig og ikke er fra overklassen. Ellers er det fra 10 til 20 år. Så er det overstået, og så kommer de næste 10 år, hvor man først skal finde ud af, hvordan det hele, i hver eneste forbandede detalje, er anderledes, end man fik at vide. Og det skal man selv finde ud af, uden lærere eller forældre, som fremmed i natten, stranger in the night. Og jo længere man har ventet med det, jo sværere er det. Okay, så gør man det, når man har gjort det, og er kommet igennem sine første skilsmisser og sine første tilsyneladende jobs for livet. Så er man halvgammel og dør snart, så man må hellere forberede sig. Jo, strangers in the night, det er ikke for mig altså. Jeg er 35 år, hverken ung eller gammel. 35. Præcis halvdelen af støvets år, som de gamle talte om, i 7 gange 10. Halvt ung, halvt gammel, halvt født, halvt død. Midtvejs. Flere drinks. Flere mønter i jukeboxen. Beatles sang All You Need Is Love. Rolling Stones sang I Can't Get No Satisfaction. Jeg gav dem begge ret, og bagefter sang Ella Fitzgerald I Can't Give You Anything But Love. Sødt af hende. Og I Get a Kick Out of You. Endnu sødere af hende. Og derefter opløste de sig i Blue Moon. There'll never be another you. Now it's time to dream 1,000 dreams of you. Og så vågnede jeg med et sæt op fra en lang drøm. En glemt og fortabt drøm om pigen. Pludselig forekom mit liv meget lille og meget indholdsløst. Hvad var jeg? Hvad ville jeg? Skulle jeg bare skrive artikler i bladet til jeg døde og sikkert fik en nekrolog? Givetvis af Jens, der så ville forstå mig i timevis og spaltevis og fortælle læserne, hvor meget vi alle sammen ville savne. Skulle det være et liv? Skulle det være mit liv? Jeg blev meget utilfreds med mig selv. Jeg bestilte mere whisky og startede jukeboxen forfra. Ved hjælp af en indkrone overtalte jeg Fats Domino til at spille Blueberry Hill. Fantastisk, fatsastisk. Tjeneren spillede medvidende til mig, da han kom med mere whisky. Fubber bullshit. Hvad vidste han om værkningen? Hvad vidste han om mine marker? Kun at de krævede en dobbelt valentine mere, men det var også nok til at spille med. Jeg stoppede min egen hjerneskontrol ved igen at igangsætte jukeboxes. Den var i hvert fald mere afvekslende. Den var en genial opfindelse. Det begyndte med grammofonen, så blev det jukeboxen. Genialt. Det var Edison, der opfandt grammofonen. Der havde vi det. Edison var et geni. Hverken Marx eller Freud eller Chaplin, men Edison var the king. Det var ham, der fik telegrafen til at fungere. Det var ham, der fik Graham Bells telefon til at virke. Det var ham, der fik duplikatorerne til at rulle. LP'erne og singlerne til at cirkulere. Det var ham, Edison, der tændte hver eneste lyspære i hvert eneste beskidte, deprimerende værtshuslokale over hele jorden, og alle andre værelser også. Alle de soveværelser rundt om i byen, hvor folk kunne ved at gå i seng og sove eller hvad.
Alle de værelser, hvor flinke kontorfolk næste morgen ville sidde og stemple papirstykker. Edison var genial. Vi vader alle sammen rundt i Edison hver eneste dag fra morgen til aften. Og hvor tit tænker vi på det? Alt for sjældent, fandt jeg. Af gammel vane var jeg lige ved at foreslå bladet en artikel om Edison og om, hvor meget det moderne menneske dog skylder ham. Men så skulle det være hans 100-års fødselsdag eller sådan noget, og det vidste jeg ikke, om det var, så jeg glemte det igen. Desuden var jeg ikke i humør til at telexe. De havde stadig fest, og telexen var sikkert blokeret. Telex. En anden stor opfindelse. Sprogets jukebox. En fantastisk ting. Den gav mennesker mulighed for at sige direkte til hinanden, fra Chicago til Beirut, fra København til Johannesburg, hvad de havde på hjertet, og fandt umiddelbart og spontant væsentligt. Det var næsten altid noget med penge. Jeg blev klar over, at jeg måtte være meget fuld. Stjernecaféen sagde, jeg skulle lige til at bede tjeneren om min taxi. Jeg havde glemt, at jeg boede lige ved siden af. Jeg burde komme forbi. Kurt er en fjern bekendt. Jeg har set ham ofte, men jeg kan aldrig rigtig huske, hvorhen eller hvordan. Kurt spurgte, om vi ikke skulle spille et enkelt slag over. Jeg var glad for at blive fri for mine egne tanker, og slog straks til. Vi spillede på. Indimellem bygningerne spurgte Kurt, om jeg havde hørt, hvad der var sket i Saxogade 28. Jeg sagde nej, og han fortalte mig historien, og jeg virkede passende interesseret, mens jeg vogtede mine kort. Jeg havde 3 S'er. Kan jeg vide, hvad den tynde siger til det? Sagde Kurt. Jeg hørte ikke mere efter han snakkede. Jeg kunne ikke. Jeg var for fuld til overhovedet at kunne fæstne øjnene præcist på kortet. Jeg måtte gnide dem helt sammen med stor anstrengelse for at afgøre, om jeg nu havde 2 eller 3 S'er. Jeg spillede helt på ryggrødens automatiske vilje. Kurt var pludselig væk. Formentlig med nogle af mine penge. Og jeg fandt mig siddende sammen med en mørkhåret pige, næste gang jeg kom til bevidsthed. Samt med en idé om, at Kurt havde sagt noget vigtigt, jeg havde glemt. Den mørkhårede nævnte navnet på et hotel, som vi åbenbart var blevet enige om at tage hen til, mens jeg havde været væk. Det var Hotel Capital. Hun bad mig ringe efter en bil, og jeg ringede til Istedbilen. Det var igen ring, der sker automatisk med hende. Istedbilen ligger i et par skure på Istedgade, hvor det om vinteren piber ind med sne og vinterkulde. Indvendigt er der telefoner, der kimer ustandsligt, og frysende chauffører, der venter med kaffe og forbudte små skarpe i hænderne. Under rygter, især udspredte hyrevognschauffører i mere veletablerede firmaer, vil vide, at Istedbilens chauffører i høj grad er tidligere og straffede, folk med dybt kendskab til afvigende miljøer, som man kalder det, eller selv afvigere. Hellerup Taxi og Virumvognen, Kronebilen og Kongebilen har chauffører, der formelig vrisser af Istedbilen, som en stift provst vrisser af weekendsex. Ikke desto mindre er det den eneste hyrevognscentral i København, der kan levere en klar vogn til enhver tid, hvor som helst og med en vis hast. Det beviste de igen. Hun hed Hanne, og vognen førte os på 3 minutter til Hotel Capital og værelse 107. Ganske vist huskede jeg ikke ret meget af vores samtaler og eventuelle aftaler, men da hun begyndte at klæde sig af, så snart vi var kommet ind, og da hendes krop fra at være klædt i blåt efterhånden blev mere og mere kødfarvet, næsten hvid i hotelværelsets gule lys, forstod jeg så nogenlunde, hvad det måtte handle om, og havde ikke så meget imod det. Jeg lagde mig på sengen efter 3 gange at hælde koldt vand i ansigtet, og et øjeblik efter kom hun glidende, mere som en levende end som en dødslam, henover mig. Derefter skete der, hvad der må ske, og hvad der er sket for mig, siden jeg som 14-årig første gang var ude for en sådan situation. Vi mænd er nogle gange uopfindsomme. Det bliver åbenbart aldrig anderledes. Bagefter faldt jeg i søvn. Om natten drømte jeg var en mekanisk baby, der blev fodret af en mor af en jukebox, hvis bryster flød over med plader, jeg suttede i. 10. Da jeg vågnede, havde jeg det ikke godt, og det havde jeg næppe heller fortjent. Det var varmt, ulideligt varmt, og jeg kunne ikke forstå, at jeg ikke så mit ur fra sengen, før jeg blev klar over, hvor jeg var henne. Jeg gik ud i badeværelset, tjaskede koldt vand i ansigtet, tørrede mig med Hotel Capitals tynde, viskestykkeagtige håndklæder, samlede mit tøj sammen og gjorde mig klar til at fragte mit dundrende hovedpine hjem. Der er ikke noget så deprimerende, som at vågne på et hotelværelse. Jeg har selv bragt hen imod halvdelen af mine nætter på hotelværelser, så jeg ved, hvad jeg taler om. Jeg kender deres udbumpethed, deres ubesmykkelhed, deres livssamlesæt, bord, stol, seng, askebær, WC, deres saglighed med brandforordningerne og Bibelen i natskålen, og den tomme fade lugt af linned og den forrige ejers cigarer. Hver gang jeg lugter den gamle sæde på en hotelmadras, undrer jeg mig over alting. Man bliver så gammel af hoteller.
Det er som om tapetet kryber direkte ind i øjnene på en og minder en om alle ens livs tapeter i forladte værelser. Det er som et dødsbo. Man bliver melankolsk, meget menneskeligt ganske vist. Men hvilket lort og hvilken svinsk sadisme er ikke meget menneskeligt. Lige da jeg skulle se at lukke døren, så jeg en lap papir flyde på sengen. Jeg tog den med mig. Det var en seddel fra han, kort og snavset, et stykke papir revet ud af en lommebog. Der stod med rød kuglepen, at jeg gang på gang i nattens løb havde bedt hende huske mig på, at jeg måtte og skulle tale med Kurt. Kurt var understreget 3 gange, ellers stod derinde. Jeg stak sedlen i lommen. Jeg havde glemt hende. Jeg havde også glemt, hvad jeg skulle tale med Kurt om. Jeg havde i det hele taget glemt aftenen i går. Det eneste, jeg huskede noget om, var en de samme. Morgenportieren var en ung rødhåret mand. Han smilede. Det kunne ikke være længe siden han var gået, siden han havde det smil på. Jeg steppede ud på gaden og fandt en kaffebar og tænkte mig om, så godt mit hoved tillod det. Jeg blev klar over, at det eneste fornuftige var at gå i sauna. Lige om hjørnet ved Øvelslægersgade ligger der en sauna, der har kendt bedre tider. I gullaschbaronernes tid var det der middagsherrerne samledes for at få et styr på deres kæffer og få drøbet en smule af fedtet af, før de på ny lagde til på depoterne. Man kunne stadigvæk af og til se lettere og udsmadrede forretningsmænd, der kom tidligere om morgenen med ansigter som bløde tomater, for at blive i stand til at klare dagens kontortjeneste. Men ellers var den type mennesker sjældne nu. De havde vel fået sauna hjemme og kom kun her, når fruen ikke måtte se deres øjne. Jeg betalte min 20-kroneseddel. Jeg havde mistet forbløffende få penge i nattens løb, og gled ind i dampen, hvor 4-5 mænd hang rundt omkring på træbænkene. Jeg hilste med en hovedbevægelse og lod sveden hagle ned ad mig. Hvad var nu det hele for noget? Christensen var død. Sig. Ehlers ventede. Sig. Ottsen blev snart rasende, hvis ikke han hørte fra mig. Sig. Noget skulle jeg tale med Kurt om, men hvad? Og Hanne? Hvad med hende? Hvem var hun? Ikke en luder, så havde min pung ikke været fyldt. Og sandsynligvis ville jeg heller ikke være gået med hende. Men hvem så? Og hvorfor havde hun dosset mig med sig? Eller havde jeg virkelig taget initiativet? Mens jeg sad og spekulerede, betragtede jeg fraværende mine kønskolleger og deres figurer. Der var en sorthåret fyr, der så ud, som om han havde en sportsforretning. En muskuløs og slank 50-årig, der lå på gulvet og gjorde armbøjninger med røven i vejret. Sikkert en af disse konditionsfanatikere, man ellers altid ser galopperende som vilde heste igennem byens park. Der var en federt med 7 lag om maven, ubestemmelig af alder. En typisk kontor- eller administrationsdreng, der lige skulle svede lidt for at få god samvittighed inden for forretningsfrokosten med det store kolde bord. Der var en spytslikket Casanova-type, der sad med samlede ben og klippede sine negle, som om meget afhang af dem, og som om han var ved at gøre sig lækker med henblik på senere og score lidt fisse. Måske var han direkte på vej til damen og nød sig selv lidt, før det blev hendes tur til at nyde ham. Og så var der et par cirka 40-årige svanser, der gjorde sig lækre over for hinanden med hver sit kokette håndklæde om livet. Jo mere jeg så mig om, jo mindre forstod jeg, hvad kvinder ville med os. Sveden haglede ned af mig, men min hovedpine var på taktisk retræte. Saunaen blev pludselig meget lille. Den lignede et rum, hvis vægge kunne trykke sig sammen for at kvæle. Et lille rum. En kiste. Der var alt for mange små rum i verden. Alt for få steder, hvor man kunne trække vejret. Som barn syntes jeg, at det rækkehus, vi boede i, var meget stort.